Christian. På den her Lego-illustration kan vi se det liberalistiske menneskesyn. Vi har illustreret en masse samfundsklasser i form af forskellige jobs, som man kan tage i samfundet. Her har vi en gartner, det her er en skorstensfejer, og det her det er en præsident. Og hvad er den her? Mekaniker. Og en mekaniker. Ham her, det var ham, der ikke klarer sig så godt i samfundet. Han er kommet skævt fra start og hænger nu uden et faldnet, uden for samfundet og kan ikke rigtig komme ind igen. Og det er fordi, at liberalister de tror på, at der skal være et sikkerhedsnet for de svage i samfundet, fordi alle er født lige. Og hvis du er fattig, så er det din egen skyld, og fordi du er din egen lykkes smed, må du selv prøve at rette op på det. Og i midten har vi så en kæde, som er løs, fordi alle mennesker de er frie. Ja. Frie til at leve og frie til at skabe deres egen fremtid.